Det så godt, jeg vil sige tusind tak, fordi du kom, og så held og lykke med din stand-up-karriere fremover. Tak skal du have. Jeg håber, jeg ser dig rigtig meget på skærmen. Det håber jeg også, du gør. Ja, super godt. Men tak for det i hvert fald. Og til alle jer fantastiske mennesker derude foran skærmen, jamen I ved jo godt, at jeg er tilbage på jeres skærm i næste uge igen, samme tid, samme sted. Og vær nu rigtig gode ved hinanden, og måske fyre nogle vittigheder af til hinanden, så jeg har lidt at grine af. Men ellers, husk på, du kan hvad du vil, hvis du bare tror nok på dig selv og konceptet. Ha' det godt, og vi ses. Hej så lidt. Nå Jakob, det gik jo bare super godt det der. Ja, det var da skide. Men nu når man sådan stand-up komiker, det gælder jo også meget om det der branding der, ikke også? Ja. Jeg tænkte lidt på, hvis du nu forestiller dig, at du har sådan en kæmpe stor pelsjakke på, når du gik ind på scenen. Altså sådan virkelig med noget pels. Ja, ja, ja. Kæmpe, du ligner nærmest en stjerne, ikke også? Og så sådan en stor pelshue. Ja. Ikke også? Og det skal være blåt. Altså blå pels? Ja, blåt. Okay. Og, fordi så er det jo råt, ikke? Ja. Blåt er råt. Ja. Så derfor du er sådan brænde lidt igennem, og så et blåt overskæg også. Okay, ja. Så er jeg sikker på, at folk de vil altid kunne huske dig, Jakob. Okay. Ikke? Skal vi blive skål for dit nye trend? Jo, er det pelsfirma, som du gav mig nej, men jeg synes bare, fra tidligere? Det er det, jeg skal bruge? Nej, det er bare klæder. Skål for det. Skål.